Du godeste. Selv min skygge er lille. Det er ikke fordi, jeg vil herske her, som konge, der leder og styrer sit land. Jeg tror, jeg kunne blive lykkelig, hvis bare jeg kunne hjælpe, og dem, jeg holder af, kunne se, hvad jeg kan. Hvis jeg bare var stor, kunne jeg være som tigerdyr, række en hånd til dem, der har brug for mig. Jeg kunne stå klar hver dag, som en mand, der er god at have. Mere som Ninka og Plys og Ise. Værende din og Jelsen, din trofaste ven. Hvor ville det være rart, hvis mine venner havde brug for mig. Vil du hjælpe mig med at spille for bierne? Grisling, vil du hjælpe mig med at kalde den hen til bikuben? Ja, Grisling, vil du hjælpe mig, så jeg kan komme højere op? Grisling, vi har sådan brug for din hjælp.